Hvor ser du dig selv om 5 år? Hej og velkommen til Krydsild. Mit navn er Pelle Lundberg, og i dag har jeg besøg af en ung kvinde, Katrine Honoré. Og i dag er du på besøg, Katrine, fordi vi skal sætte fokus på måske et tabu. I hvert fald noget, jeg gerne vil blive lidt klogere på, nemlig at du jo er blind eller synshandicappet. Hvad kalder du det selv? Det kommer lidt an på, hvad jeg er i humør til. Men du kan vel bare sige blind for nemheds skyld. Er du 100% blind? Ja. Ja. Man siger jo, at hvis man mister en sans, så er der andre sanser, der bliver skærpet. Kan du høre ultralyd? Nej, det kan jeg ikke. Altså, det er jo ikke et spørgsmål om, at mine sanser bliver skærpet. Det er jo ikke et spørgsmål om, at jeg kan høre ultralyd. Det er et spørgsmål om, at fordi jeg ikke kan se, så lærer jeg at lægge mærke til for eksempel nogle lyde. Jeg kan høre, hvis jeg går på en gade, så kan jeg godt høre, at nu kommer der en lygtepæl. Det behøver du ikke at kunne høre, fordi du kan se. Kan du høre en lygtepæl? Ja. Det kan jeg godt. Hvad siger den? Taler den til dig? Nej, det gør den ikke, men man kan høre. Det skulle jeg aldrig kaste mig ud i det her, fordi det kan jeg slet ikke. Man kan høre noget kommer nærmere dig? Ja, altså der er sådan noget ekolyd? Altså, det er jo det flagermus orienterer sig efter. Ja, men det er jo ikke sådan, at der er nogen, der gør det. Det er jo ikke sådan, at jeg render rundt og siger, det gør jeg ikke. Men man kan ligesom høre sådan, jeg kalder det lydskygger, og det er sikkert helt forkert sådan på fagsprog, men ja. Du kan godt høre, at der holder for eksempel en parkeret bil, eller en husmur, eller nu bliver her mere åbent, så nu skal man dreje ned ad en vej, eller whatever. Jeg kan ikke høre noget. Nej. Altså, jeg hører virkelig dårligt. Er du egentlig træt af at høre dårlige jokes om at være blind? Jeg er træt af dem i den forstand, at folk de tror, de er hilarious, når de kommer med noget, jeg har hørt 20 gange. Det er ikke, fordi jeg bliver ked af det. Jeg er bare sådan lidt, find nu på noget bedre. I det hele taget er jeg træt af, at folk de tror, de ikke må bruge ordet ser i nærheden af mig. Det må jeg altså gerne. Det er faktisk mere irriterende, at folk ikke gør det. Det er jo ikke en joke, det er bare et faktum. Og bruge ordet ser? Ja, bruge ordet se. Jeg bruger det også. Altså, det er underligt. Vi behøver ikke at moderere vores sprog. Altså, jeg er blind. Jeg har ikke en eller anden virkelig underlig talehandicapsting. I hvilken sammenhæng bruger du ordet se? Er det, hvis du siger sætningen, jeg kan ikke se? Nej, i alle sammenhænge. Hvis du prøver at forklare mig et eller andet, vil jeg også sige, det kan jeg godt se. Det betyder jo ikke, det kan jeg godt betragte med mine øjne. Det betyder, det kan jeg godt gennemskue med mit intellekt. Ligesom, men hvis du siger, det kan jeg godt se, er du så nødt til altid at sige, no pun intended? Kun hvis jeg snakker med idioter. Et andet spørgsmål, som jeg også brænder ind med, det er, at når du ikke kan se ud, kan du så se ind? Og hvad har du fået øje på? Kan du høre hvaler? Det ved jeg ikke. Hvis de synger, for eksempel. Det har jeg ikke lige undersøgt. Er det egentlig noget, du har lyst til at spørge mig om? Tja, altså... Hvordan bliver man egentlig sådan en dårlig journalist? Arbejde. Hårdt arbejde. Inden for blindemiljøet, ikke? Ja. Er der så et hierarki? Altså folk uden nogen hjælpemidler, folk med stok, folk med hunde. Sådan, hvem der er sådan mest velrespekteret? Skal man arbejde sig op til at få en stok? Nej, det tror jeg ikke. Går du med stok? Ja, det ligger i min rygsæk lige nu. Er det sådan en med kugle nede i bunden? Ja, det er sådan en rullespids. Ja. Har du prøvet at hamre nogen over benet? Ikke med vilje, men hvis de står i vejen, så er det jo... Heller ikke med vilje? Jeg har troet mine venner med det, men det er blevet ved trusler. Okay. Har du nogensinde været i fare for dig selv? Om jeg har været i fare? Har du misset et eller andet, og så lige pludselig stået på E45? Nej, altså, jeg er selvfølgelig gået ind i lygtepæle og sådan noget, men det sker væsentligt sjældent, end folk tror. Jeg har ikke engang været ved at blive splattet ud af en bus. Det var altså ikke min skyld. Idiotbusmand kørte over for det, der var grønt for mig og rødt for ham. Det synes jeg ikke er min skyld. Hvordan kan du vide, det var grønt for dig? Fordi at der er de her lydfyr, dem der siger bip, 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 for at indikere, om der er grønt og
det sagde den her. Så du har lyden af grøn, du har gået efter? Ja, der var også en anden dame, der bekræftede, at der var grønt. Det er så ord mod ord. Jeg går ud fra buschaufføren, han mente, der var gul. Vi fandt aldrig den buschauffør, så det finder vi aldrig ud af. Nej. Heldigvis er du stadig blandt os, ikke? Jo, det er desværre for resten af befolkningen, men jo. Hvad så med de der hunde der? Hvad med dem? Jeg har hørt, at man ikke må klappe en førerhund. Nej. Altså hvis jeg gjorde det, for eksempel. Du skal spørge brugeren, og hvis den har sådan en førerbøjle på, så må du ikke klappe den, nej. Og det er altid en god idé at spørge brugeren. Hvorfor er det, man ikke må klappe en førerhund? Altså jeg ved fra mine venner det her, at hvis førerhunden den er i bøjle, så betyder det, at den er på arbejde, og hvis den så bliver distraheret ved at lære, at folk kan komme og klappe den og sådan noget, så kan det bringe brugeren i fare ved, at den for eksempel fører brugeren ind i noget, eller... Så ligesom hvis man løfter en førerhund og drejer den 180 grader, så lige pludselig vender om. Det vil også være tarveligt. Det vil være underligt at gøre på alle måder. Eller vende den om på ryggen. Så vil ejeren måske også lægge sig om på ryggen. Jeg tænker, at ejeren vil slippe og sige, hvad fuck er det, du laver, din nar? Men hvis man ikke må klappe en førerhund, det har vi ligesom etableret, ikke? Jo. Og det har jeg lært. Men et andet tænkt scenarie, så kan du bare sige, om den er go eller no-go, ikke? Jeg føler lidt, det er en gråzone, det her. Hvis man ser en førerhund, er det så okay eller ikke okay at smøre sine testikler ind i ketchup og bede den om at få det slikket af? Jeg tænker, at uanset hvad du smører dine testikler ind i, og hvad du i øvrigt beder hunden om at gøre, så hvis førerhunden er ordentligt opdraget, så håber jeg, at den ikke vil reagere på dig, og brugeren vil fortælle dig, at du skulle være sød og passe dig selv, og lade brugeren og dens hund være i fred. Men gør det noget, om den har bøjle på eller ikke bøjle på? Eller er det alle hunde, hvor vi bare kan sige, at det ikke er acceptabelt? Det tror jeg er den nemmeste regel. Okay, men jeg kan mærke på dig, at du heller ikke er helt sikker. Men det er fordi, jeg ikke ved så meget om dyr sådan generelt. Så længe de ikke lider overlast, plejer jeg at sige. Jeg tænker, de ville lide overlast, hvis de skulle slikke ketchup på dine testikler, men jeg ved det jo ikke. Nej, skal vi skifte emne? Det lyder som en rigtig god ting. Jeg tænker, det har du sikkert blevet stillet af tusindvis af gange. Ligesom det med ketchup, det gælder på. Det er sådan noget, alle spørger om. Ja, selvfølgelig. Hvis du fik synet, du kan ikke sige tilbage, men hvis du fik synet, er der så en ting, du sådan vil kaste over? Hvad vil du se som det første? Eller sådan, hvis du kunne vælge en ting at se. Lad mig spørge sådan. Hvad vil jeg gerne kunne se? Jeg tænker for eksempel, du har ikke aldrig kunne se, så du ved jo ikke, for eksempel, hvordan Hitler så ud. Nej, jeg tror ikke lige, Hitler vil være, altså... Jeg tænker, Hitler er død og borte, altså det gør ikke rigtig nogen forskel, om jeg... Ja, det siger Google også. Og internettet og... Du vil ikke lige se, what the fuss is about? Nej, altså jeg tænker sådan rent visuelt, så tænker jeg vel bare, at Hitler er en mand. Det er jo hans vemmelige handlinger, som er udslaget. Det er dem, du gerne vil se? Helst ikke, nej. Nu skal du ikke få mig fremstillet som en eller anden, der bare gerne vil se jøder gasset i en koncentrationslejr, for det vil jeg ikke. Det har jeg aldrig sagt. Nej, det har du. Kan man egentlig være blind og racist? Ja, selvfølgelig. Altså, jeg er det ikke, men det kan man vel godt. Men man kan jo sige, at hvis man er blind og racist, så mener man det også virkelig. Ja, eller også er man bare snæversynet. Ja. Hvordan tror du, jeg ser ud? Fordi du har jo aldrig, det kan vi jo godt afsløre, du har jo aldrig rørt mig i ansigtet. Nej, og det vil jeg heller ikke. Nej. Hvis jeg skal komme med mit ikke-flabede svar... Jeg prøver helt oprigtigt at gætte på, hvordan. Ud fra min stemme, som jeg tit har fået at vide, er meget flot. Jamen, mit ikke-flabede svar er faktisk helt oprigtigt, jeg er ligeglad. Det er da lidt flabet. Jeg kan så fortælle dig, at jeg har hvid hud, så du kan bare sidde roligt. Nå ja, fordi jeg var racist, det var det, vi kom fra. Nå, hvad hedder det... Hvad med sådan noget med at gå på toilettet? For jeg gør tit det, hvis så kigger jeg på papiret, og så vurderer jeg, skal jeg lige gøre en gang mere? Det var sådan noget, jeg meget blev spurgt om i børnehaveklassen. Eller har I sådan noget toiletpapir med små prikker på? Nej, det har vi ikke. Som man kan læse? Nej, der står der heller ikke bogstaver på dit toiletpapir. Nej, det er selvfølgelig rigtigt nok. Okay. Er det et privat emne? Jeg tror mere... Blev du spurgt om det i børnehaven? Børn er fandme så klamme. Ja, ja, ligesom dig. Ja, nej, jeg tror, jeg tørrer mig rimelig normalt. Okay. Og det tror jeg også, alle andre gør. Det synes jeg er godt at få det stigma aflevet. Ja, no worries. Hvorfor tror du, så mange blinde mennesker går med solbriller indenfor? Tror du, det er fordi, de ikke ved, de er indenfor?
Og de stadigvæk tror, de er udenfor? Det tror jeg helt sikkert ikke. Der kan være mange grunde til det. Der er nogen, der gør det, fordi at hvis de har noget restsyn, og deres øjne er lysfølsomme, og hvis der er meget nederen lys indenfor. Jeg gør det ikke selv, jeg har aldrig selv gjort det, men jeg har selv overvejet at gøre det netop for at sådan kunne bare i 5 sekunder skjule, at jeg er blind. Men jeg gør det ikke, fordi man skal jo ikke skamme sig over, hvad man er. Det er jo også noget pjat. Nej, det er rigtigt. Det skal man ikke gøre. Det sidste spørgsmål her, inden vi skal til at runde af, det er... Har du en tv-serie, du går og lytter til i øjeblikket? Jeg har nogle tv-serier, jeg ser. Lige i øjeblikket, så ser jeg meget Pretty Little Liars, fordi jeg har ikke et liv. Okay, hvordan foregår det så? Fordi en fordom kunne jo være, fra min side, at du ikke kan se. Det kan jeg heller ikke, men derfor vil jeg stadigvæk forbeholde mig retten til at bruge ordet se om min tv-serie. Og lige præcis med tv-serier fungerer det sådan med mange serier, at der er sådan et synstolkningsspor, du kan slå til, hvor at der så er en synstolkning eller audio description, afhængig af om det er dansk eller engelsk, og så er der en stemme, der fortæller det, der sker på skærmen. Er det sideløbende med dialogen? Ja. Okay. Pelle kigger på Katrine og forsøger at virke interesseret. Mens det er tydeligt for seeren, han i virkeligheden sidder og tænker på mad. Der er det altså meget rart, at der er nogen, der læser op, hvad der fanden er, der foregår. Ja, det kunne jeg også til at bruge for. Nogle gange er det lidt kompliceret plot. Med en kæphøj mine åbner Pelle sin notesbog for at finde noget genialt. Katrine afventer smilende. Han bladrer forgæves, for den er stadig fyldt med dumme spørgsmål. Om blinde, tv og ketchup. Er der sådan noget godt blinde-tv derude? Jeg tror ikke, vi skal til at etablere blinde-tv. Altså blinde mennesker er jo lige så forskellige som alle andre mennesker, og har dermed forskellige tv-præferencer. Jeg er ret glad for Badehotellet. Det er der jo så nogen, der ikke er, og nogen, der også er. Det er der så mange handicappede, der er. Okay, hvor har du den statistik fra? Det har jeg bare... Det er ikke funderet i noget statistik. Nej, okay. Ja. Men den er rimelig... Ja. Vi skal også videre, ikke? Er der noget, du brænder ind med? Er der noget, du føler, jeg mangler at spørge ind til? Jeg synes, vi har været rimelig omkring. Nej, jeg vil jo bare sige, at igen, blinde mennesker er forskellige, både i forhold til, hvordan de ser, og hvordan de gør ting, og hvordan det ene og det andet. Og jeg har så været super flabet. Der er nogen, der er væsentligt sødere end mig, der er nogen, der er væsentligt mindre flabet end mig. Så lad være med at gå ud fra, at hvis I ser det her program og møder nogle andre blinde, så lad være med at give dem den fornærmelse og tro, at de alle sammen er ligesom mig. Det vil være sødt. Jamen, det tror jeg faktisk var det hele, Katrine. Tak for din tid. Og vi plejer at sige, at vores gæster de selv kan finde ud, men jeg ved ikke lige, hvad vi gør i dag. Nej, det kommer an på, hvor lang tid du har. Hvis du gerne lige vil se mig rende rundt i 10 minutter og lede efter døren, så er det måske. Vi har tid nok. Tak fordi I så med i hvert fald.